Goddag og velkommen. Det er vores første video på kanalen. T-poserne. Som vi så valgte at lave via Garry's Mod. Sig goddag til min næstkommanderende. Sker der, bro? Det er Oliver. Og så er der mig selv selvfølgelig, som er Anthony, den coole, som alle kender. I kender mig ikke endnu. Så ja, vi vender tilbage, når vi er i gang med spillet og så videre og så videre. Vi ses. Så er vi tilbage og er i gang med at spille dette. Hvad hedder det, Oliver? Jeg kan ikke Murder, ja. Hvor der er så hvor man så er spiller selvfølgelig normalt civile, og så er der bliver der valgt en morder ud fra dem som spiller, som så skal dræbe de andre selvfølgelig. Det er det en morder gør. Det er mig der Zulu. Zulu? Ja, er du indianer? Ja. Oh shit, bag os. Bagerst? Bag os. Kan jeg sådan lige... slap af. Skyder, de fucking bird. Ja, jeg har en gun. Jo, du har. Har jeg? Det havde jeg. I can't remember the last time I had, well, anything. Hvor er den junkie der? Junkie? Fuck, det er skummelt. Det er skideskummelt det her. Jeg mener det. Det gider jeg sgu ikke det her. Hvor fanden er den islamist, man? Ja, det kunne jeg så bare ikke. Jeg fik da et chok. I siger det, jeg var ved at falde ned af stolen. Ja. Så du bare, når jeg rykkede mig. Ja, var det vildt. Det var det. Oh my god, man. Det er godt lavet, det der. Ja. You are a bystander. There is a man on the loose, don't get killed. Ej, jeg prøver så heller ikke at blive dræbt, vel? Det er jo nok ikke det, jeg helst vil med livet. Ham der Romeo, ham der i en lille murder. Shit. Stak af. Jeg hedder Foxtrot. Nice. Ja. Det er så det nederen ved at spille med en, der sidder lige ved siden af, så han kan se, at jeg er morder, ikke? Fandme klam. Ja, jeg ved ikke, hvad du ved. Men du sikkert ham der. Hvad laver du, dit svin? Det var klam. Du var ikke engang mig. Hvor du hvad? Vent og se. Og så ser jeg så, at han er møder. Ja. Oh my god. Ej, hvor du ved. Hvor jeg griner. Du gå væk med dig. Ej, det er da klamt at se på mig. Nej, for helvede. Der var en, jeg fik med kastekniv. Ja. Okay. Find lige ud af hvem der morder, for jeg har gun. Help. Funny. Det er mig, der er her, papa. Hvad? Ja, undskyld. Det var sgu ikke med vilje, det. Ja, det var fandme flot. Ups. Hvorfor er den helt mørk? Det ved jeg ikke. Det var da utroligt. Nå ja, det er fordi, når du skyder en civil, så ja. Det vidste jeg godt. Hvor spørger du så? Fordi jeg er en uranhjort. Martin er en uranhjort. Martin er en uranhjort.
Lad os se. Ginger Martin. Ej, hvad er det ham der laver? Kan du bare ud og dræbe? Han er klappen, han er. Ja. Hvad prøver? Tak, skal du få. Det er godt lavet, det der Miko-ting. Eller X-ray-tingen. Mener jeg. Det var Miko, der døde, så det er ikke så godt lavet, medmindre han er skudt i sit fjes. Eller, hvad man nu siger, ikke? Hvis du puster mikrofonen en gang til, ikke? Så lover det for at få bang. Og jeg hedder Golf. Man, I thought you were. Jeg hedder Yankee. Skal jeg skyde? Ja, tak. Ups. Det var sgu ikke med vilje. Oh shit. Okay. Okay. Nej. Han løb lige forbi mig. Er du dum, en klunke? Jeg gemmer mig her. Tro mig, jeg gør. Så sidder jeg bare her og hygger og... Små uranhjorte. Hvor er fædrelandet henne? Hvor kan jeg ikke tage den op? Fordi du skyder en svin. Er lige glad? Nu kan jeg. Det vidste jeg godt. I can't remember the last time I had. Bag dig. Well, Det svin skal dø. anything. Tro mig, han skal. Det kan... Nej, men det er... For helvede, mand. Skal jeg kigge på min skærm? Du kigger på min skærm. Ja. Ja, du har et stort hoved. Det er min lejlighed. Ja, til mit hoved. Ja, du har ret. Sker der november? Jeg hedder Sierra. Jeg hedder Miko. Okay, så Ej, jeg gider ikke hedde Miko, det er klart. November i hvert fald. Bum. ikke modern. Så kaster man lige den der, så tager man lige... Tager man lige... Hallo? Tager man lige den der computer og kaster den lige der, bum. Så tager man lige der, kaster den ud af vinduet, bum. Nej. Hvorfor skyder du? Hvorfor skyder du, din junkie? Kan du skyde og finde morderen? Der, så kaster man lige koppen ud af vinduet, og man har damp og sådan noget. Så tager man lige den der, det der maleri der, kaster du ud af vinduet, der, bum. Kom. Nej, det gider jeg ikke. Okay, kom, lad os gå. Kom. Okay, du går først. Jeg skal lige have min mappe med her, med de der papirer. Kan du gå væk med dit hoved, mand? Spærre for mine papirer. Du fik mig til at flyve. Det ved jeg godt. Der Vi står skyder en... ham der. Nå, okay. Fuck. Tag pistolen. Ja, det har jeg nok også gjort, ikke, junkie far? Du skal ikke skyde mig. Ej, så bliver man rødt. Der er ham der morderen. Det er hende der morderen. Kig på hende. Ups. Pinligt. Nå, så tager jeg sgu bare mine papirer og går igen. Så tager jeg min skraldespand og går igen. Det er november, der er morderen, tror jeg. Ja, jeg dræber ham nu. Gør det. Ja, fordi det... Så tager jeg lige mine papirer med. Kom her. Det er skummelt, de der lyde, der kommer der. Fuck er du hen? Der er flere papirer. Sker der, mand? Papirsamling. Hej. Hvordan er det nu, man trækker med benene? Det er fucking grine. E. Nej, det er jeg. Fuck, november er lige herude, og han er... Oh shit! Fuck, du er idiot. Ved du hvad? Hvis han stabber mig en gang til, så lover jeg, for jeg kommer og knipper hele hans generation. Hvad laver han? Mordersvin. Ja. Du skal ikke dræbe mig, jeg dræber dig ikke, okay, Oliver? Lad os lige tage pis på mig, så gå rundt sådan, okay? Jeg lover, jeg ikke dræber dig. Hvad hedder du? Det er Lima. Ja, Hvorfor er der fodspor? Ranger. Så skulle vi se, hvor det går hen. Er du Hoto? Nej, jeg deltager lige på. Det er mig. Bravo? Nå, nej. Det var ikke mig. Skal jeg gå rundt? Det er mig, det er mig, det er mig. Skal der delse? Kom, de er herude. Jeg ved det godt. Så er du skulle ud og dræbe dem. Jeg dræbte junkie. Skal jeg skyde? Okay, jeg skyder bare ham der. Gør det. Okay, så vil jeg ud og skyde ham den anden. Hej Hotel, hej Hotel. Sådan der, nu er der kun os to, tror jeg. Nej,
Nej, der er en tilbage. Er der? Ja. Dræbt 3, tror jeg. Har jeg ikke dræbt? Nej, vi har dræbt 2. Shit. Hvor er den sidste? Gå lige rundt. Skyd ham, hvis du ser ham, okay? Ja. Kom, jeg så han er... Hvad laver du? Jeg så sgu da, jeg kunne sgu da godt høre. Jeg følte bare efter dig, din junkie, mand. Nej, det er derfor, jeg kunne høre kniven gå sådan. Ja. Jeg slog jo ikke efter dig, du er helt væk, mand. Det betyder bare, at man ikke kan stole på dig, din junkie. Vi ses næste gang. Nu gider jeg fandme ikke det her shit med, han skal ikke stå og spille smart. Altså, sker der for Victor, han er gravid. Ej, du skal da ikke stikke. Dit fede svin. Farvel og tak. Vi ses næste episode. Vi elsker jer. Hadi Miranda, dari di tumbida. Ja, lige fedt like, kommentar, subscribe, alt det der shit, der kender. Siger det der ikke engang, så stikker det.